Anders Sejl uafgjort på udebane mod Næstved i dag 1-1. Hvordan ser du den her kamp? Nå, men sådan en kamp, hvor vi ikke starter, ikke så prangende. Vi skal lige i gang, ikke? Altså synes jeg, det første halvleg er en meget lige affære med et par chancer Næstved og et par gode muligheder for os. Jeg synes faktisk, at vi tilspiller os rigtig, rigtig mange chancer, hvor vi lige manglede den sidste skarphed i den sidste aflevering, den sidste afslutning. Og rent faktisk, at de gange Næstved bliver farligst, det er fordi, vi ikke får afsluttet tingene, ikke? Og det skal vi være bedre til. Så anden halvleg er totalt Roskilde dominant, synes jeg. Vi skaber den ene chance efter den anden og holder presset på dem, og det er sådan noget fabrisk omstillingsnoget for Næstved i anden halvleg. Og det synes jeg egentlig, vi magter rimelig godt. De kommer til et par enkelte chancer, det vil de jo gøre, når vi trykker sådan på. Men vi har jo 4-5 meget, meget, meget store chancer, og det er selvfølgelig lidt skræmmende, at vi ikke engang skaber redninger for modstandernes målmand på det. Vi sparker dem rent faktisk ved siden af over alt muligt andet. Og kommer så bagud. Meget ufortjent, synes jeg. Kort før tid, og så kan man sige, så er man altid glad for at få et point, når det sker. Jeg synes, der var mange ting, vi lykkedes med i dag, sådan i forhold til vores oplæg til kampen, og det er selvfølgelig positivt, det skal vi tage med os. Så også, at vi dominerer sig så meget, som vi gør i anden halvleg. Det skal vi også tage med os til næste kamp. Men det er klart også lige nu, så mangler lige den sidste selvtillid, for det bliver sådan et stolpe ud, som man plejer at sige, ikke? Og det skal vi bare søge ved at arbejde hårdt videre. Så der kommer heldigvis en kamp allerede på torsdag, hvor vi kan revanceres. Hvor frustrerende er det for dig at stå og se uden for banen, at vi skaber så mange chancer, uden at kan få puttet den ind, og så går næsten ned og score i den anden ende? Ej, det er selvfølgelig helt vildt frustrerende, ikke? Men altså, det har man jo prøvet før, ikke? Sådan er fodbold jo, det har man set så mange gange, ikke? Det hold, det dominerer og skaber chance på chance, uden den går ind, og så lige pludselig ligger den op i kassen, ikke? Det, der bare var vigtigt i det var, at vi rejste os, så vi ikke gik ned med fladet og hang med hovedet, men vi søgte den der udligning, og den kom så heldigvis, så det er jo også det er lidt medvind til os der. Og nu nævner du selv, at der allerede er kamp igen på torsdag på hjemmebane mod Lyngby. Det bliver en helt anden opgave mod et hold, som på papiret er ret meget sværere end det her Næstved hold. Hvad er det for en kamp, vi skal ind og spille? Ja, det er en helt anden kamp. Jeg synes, Lyngby er klart det hold, som gør det bedste i første division. Jeg synes, det er det bedst spillende hold, og det er også det, med det bedste materiale. Så det er klart, at det bliver en svær opgave for os, og nu skal vi lige sunde os efter den her kamp her og se, hvordan det var. Vi havde allerede nogle planer omkring den kamp, men om de kan lykkes nu, det må vi se. Men altså, det bliver jo på hjemmebane, og vi skal ind og bygge videre på det her med at have bolden meget, og det er ikke altid, Lyngby har været så gode til, når modstanderen har bolden. De er rigtig, rigtig gode på bolden selv. Så det skal vi ind og se, om vi kan få lidt mere styring på kampen, end vi normalt har mod Lyngby, men det bliver svært, fordi det er et rigtig dygtigt hold.